da. Så bare hvis du stopper, så gå ud til siden. Så jeg lige kan smutte forbi dig. Godt nok. Kom så. Hold til venstre i den næste, og prop styret op, og så godt pust med pedalen. Op, op, op! Nu vil jeg ramme klip med pedalen. Jeg prøver at se, hvor jeg kører over. Prøv at se. Så du det? Cyklen kan sagtens klatre over. Ej, så skal det øvelse til, altså. Ja, det er ikke lige for nybegynder som mig. Godt nok. Alright. What?
røven tilbage. Godt nok. Du er okay? På stenen? Ja. Okay. Så er jeg lige med håndfladen, men der er ikke noget. Det er fint nok, det er bare et slag. Okay. Nu er calling. Det er ham, jeg venter opkald på. Ja, jeg tror, røven skal i hvert fald længere over tilbage. Ja, jeg har plads i den der. Ja, jeg så det godt. Jeg skulle have været ud over der. Du klarer det også godt. Normalt så folk de triller og gør ved. Den lander du meget godt på, synes jeg. Det skal du bare, ja. Skal man prøve, at man ikke brækker hænderne, håndlederne? Det var sådan, jeg brækkede mit. Ja. Lige nok sådan. Hold kæft, man.